Jeg bryder mig ikke om højder, jeg bryder mig ikke om at flyve, og så det synes jeg er grænseoverskridende. Kun hvis jeg virkelig skal. Er der andre ikke tør? Det kan jeg virkelig godt forstå. Jeg har det selv, når jeg kører Storebæltsbroen, så tænker jeg hver gang, gud, nu kører jeg nok lige ned i vandet. Jeg ved, at hvis man har lidt flyskræk, og det ved jeg, Anders har, så er det en prøvelse. Jeg var selv nervøs første gang. Det er ikke noget, jeg bryder mig om. Nu gør vi det, fordi jeg også skal overskride min egen grænse. Jeg er også faktisk nervøs nu, for jeg kan slet ikke lide at kigge ned. Nej. Og jeg har bedt ham om at flyve lavt, og der er altså noget med. Det er ligesom at være med i en film, synes jeg. Og det havde jeg bare helt vildt lyst til. Ja, jeg synes, at det er vanvittigt. Det synes jeg, det er. Jeg kan ikke sige andet til det end at... Det er også lidt spændende, ikke? Jo, okay, det er det. Og du behøver ikke at sidde helt ude på kanten. Nej, det behøver jeg ikke. Jeg tænker hele tiden på teknikken i tingene, ikke? Og der er altså bare en dum propel der. Og jeg har set en helikopter falde ned. Det foregår sådan her. Men man kan godt at vide, at man bare, hvis det går helt ned, så kan man lige gå ned, og så kan jeg lige hoppe ud, så kan jeg lige flyve.